skal vi lave mad. Det er det kniv, de bruger til at lave mad. Under slibestenen, så giver vi lige lidt vand her. Og lige igen her på 400 siden, fordi vi skal lige 400 grit først. Så har vi 100 siden her. Nej, det er 1000 der. Og det er fordi, så kommer der sådan en slam kant mod skæreretningen. Ja, så har vi kniven nu. Lidt bedre. Kunne godt blive skarpere. Nå, nu er det sådan, jeg skal lave æg, så jeg skal ikke bruge en kniv til det, så det er fint nok. Dagfyr! Jeg er Mads, og i dag vi laver æg, og jeg er kok. Jeg er faktisk ikke kok, jeg er ikke uden kok, men vi laver æg i dag. Æg uden bacon. Fordi æg og bacon, det er for kedeligt. Vi ved ikke, hvor mange æg vi bruger. Vi bruger bare et eller andet medium varme. Det var derpå. Så er det godt, at vi lige fik skarpet en kniv før, så vi kan få rigtig sådan en jernpartikler i vores kost her. Og den er bare skarp, det kan jeg ikke huske. Ja, det er noget stik. Vi skulle i tvivl, så ham der står bag kameraet, det er Johnny Boy. Hygiejne i top. Bare lige, vi skal lige huske at sige, at vi har ikke vasket hænder efter at slibe. Dagfyr! Goddag, jeg vil gerne bestille et bord til 8. 8? Ja, du bare gå ind der. Ja. Moin. Hvem fanden er du? Hvem er du? Nå, det var dig. Fint nok, jeg kom ind igen, det var dig. Det første æg. Godt nok. Unge. Vi laver 3 æg, fordi de to derovre. Og så har kameraet også en. Ja, men bror, så kan folk få en kvart æg. Ja, vi skal den der slå på igen her. Og så skal jeg bare lade den stå indtil det bliver sådan rigtig godt. Vi er gæster, der er vores 8 gæster. Dagfyr! Dag! Hvad er du? Det ved jeg ikke, det kan jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved vi ikke. Hvor er den 8 mennesker henne? Dine gæster, dine 8 gæster. De kommer lige om lidt. De kommer lige om lidt. Ja, det er kraftigt muligt. Ja. Det er ikke bare lidt blues, 1000 man det her. Pis. De skal ikke komme. Vi kan godt sløre ansigt, hvis du ikke gider på YouTube. Hvad hedder du? Det ved jeg heller ikke. Få din fed ting, som ligner en fucking beast. Hvad hedder du, siger du? Det ved jeg heller ikke. Hun ved det heller ikke. Så det ved jeg ikke, og det ved jeg heller ikke herovre. Det er vores gæster i dag. Vi skal lige tjekke på vores ting herovre. Pisseflot. Vi lader lige slå den der. Det er stadig bare, når vi kan få med noget her. Så var. Chef! Så var. Må jeg få min løn? For hvad? Jeg får være din kameramand. Det var kameraet der. Du får ikke løn, by the way. Det gør vores kamera. Nå, så kan vi din løn. Hvad siger vi den her? Det er din løn, det her. Det er din løn. Smager det godt? Smager det godt? Skal der have noget at skylle ned med? Du kan få noget at skylle ned med her. Vældig. Ja. Tak. Giv mig det nu! Smager det godt? Smager det godt? Ægget skal være færdig nu. Nej, det er det ikke. Det skal lige ned med at varme. 8. Ja, det er for... Nu vil jeg faktisk gøre det med kameraet tilbage igen. Sådan. Det kan da ikke passe, vi ikke har flere af dem. Det ikke, det er så godt, det kan ikke blive bedre. Hvor satan, kom nu ud, æg. Okay, nu må du godt finde med ægget.
Nu laver vi det til en gourmetret. Er vi klar? Jeg er professionel. Vi tager lige vores kniv i brug, fordi vi er skarpet helt vildt. Der er cirka det der. Vi tager blommen væk. Giv jer ellers kæft derovre, I larmer. Den kalder jeg trekantens penis. Så har vi... Skal ikke tage vores gæster. Den på, skal den lidt over. Skal den lidt over også. Skal den lidt over også. Det er det ikke lidt over. Og så fordi vi er professionelle her, ikke? Så har vi de her blomme her, ikke? Og fordi de var cirka 8, så skærer vi dem ud i 6 dele. Barbecue op, det skal nok gå. Sådan! Så der skal der servere. Dagfører, hvad kunne I tænke jer at spise i dag på min restaurant? Hvad har du? Æg. Jeg vil gerne have æble. Du får ikke blomme eller ikke hvide. Jeg vil gerne have æbler. Du får det ikke. Hvad skal du bruge? Jeg skal bare have æg. Jeg har ikke kun nogen til, hvad du får ikke. Kunne jeg friske jer på noget at drikke ind, imens I venter? Hvordan cola? Hvad kan du bruge? Hvad har I? Vi har alt. Har I det? Vi har alt. Så vil jeg gerne have pandekager at drikke. Det kan du godt få. Meanwhile. Nu tænker jeg faktisk på, hvor fanden er resten. Kan du holde mikrofonen op til mit ansigt? Oh. Hvor er resten af jeres gæster? I var 8, I kun 2. Jamen ham der var derovre, jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder. Han tæller for 7. Tak. Oh. Her er det en cola. Cola. Og her er din pandekage. Nothing beats a Jet2 holiday. Der er så kun en tallerken, men altså... Jeg ved godt. Jeg finder lige nogle tallerkener til, jeg kan tage fra. Vent lige lidt. I får lige nogle tallerkener herovre. Hvis du er 2 plus 2, det er 4 og 4. Så er der tallerken her til jer. Ikke kaffe. Nej. Jeg finder lige jeres kniv og gafler her. Du skal også ind her, Johnny. Jeg finder også lige sådan, I kan tage op af. Hvad fanden kan man bruge til os først? Jeg har noget til her, I kan bruge til at få jeres mad op med. Så skal I bare spise. Jeg går lige på mit kontor. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor du står og filmer. Jeg går bare og laver ingenting for. Det kan lige få en bid af. Smager det godt? Ja, vi skal jo fast. Okay, kom lige hen med den igen. Smager det godt? Du skal ikke spise min mikrofon. Det er fandme muligt, det der. Smager det godt? Det har ikke smagt. Spis det. Skal chefe for det smag. Jeg får godt det her. Jeg skal lige smage det videre også. Smager det godt? Kom ud. Altså ikke. Spis det, bare lige smag. Tag lige smagsprøve. Jeg er ikke syg. Johnny, spis maden. Lad mig lige få noget på. Johnny, spis maden. Smager det godt? Jeg vil lige have noget på, altså sjovt nok. Det gør det rundt. Er det godt? Ja. Skal vi ikke lige bare lige give noget mere drikkevarer herovre? Jeg kan se, at han er allerede færdig med at drikke og spise. Ej, det smager på færd. Det smager på færd. Og det var så alt for Mads Køkken. Vi kan se vores gæster, de har det meget godt.
Vi ses vel en gang i næste video. Hvem skruede det?